Ja, min kameramand. Bella! Undskyld, jeg lige råbte der. Min kameramand, Jakob. Au! Vil nu om lidt se, hvad der vil ske, når han jonglerer med en bold. Undskyld. Når han jonglerer med en bold, og jeg holder hunden, og så sætter vi den løs! Og jeg dør. Nu vil min partner, Frederik, gerne lige, Bella. Nu vil min... Det er mig. Ja, det er ham. Nu... Bella! Bella, du er bare så irriterende, mand! Hold nu kæft! Nå, Min øre. Nå, hallo, nej! Jeg vil, og så vil han løbe fra Bella med bolden. Ja. Nu må Nu må vi se om Bella kan fange ham. Han der er idioten. Farvel, Frederik. Jeg skulle have bold. Stop det! Hallo, kan du fange den? Hallo, du skal have bolden. Kæft, du er dårlig. Kom nu, Frederik. Det kan vi ikke bare stoppe den. Den står lige 1 meter foran dig. Ja, hun er irriterende. Okay, nu stopper. Ja, vi stopper. Og det var så kameramanden Jakob. Og selvfølgelig Frederik og Bella. Og nu vil Jakob altså... Og nu vil Jakob altså også tage denne drabelige tur. Jeg kommer til at savne ham. Det er også alt sammen din skyld. Er du sikker på, at du vil? Ja, jeg er modig. Okay. Kom her. Kom. Hun er allerede begyndt. Stop! Farvel. Bare det kan der, Jakob. Hvordan smager fiasko, Jakob? Kom her. Det er djævel. Og det var så Jakobs fiasko. Nej. Okay, du får lov til at prøve.